Og alle er med på, at vi nu er på vej ud og møde en psykopatisk rocker. Han er ikke rocker. Hans bror er rocker. Han er elektromekaniker med speciale togkomponenter. Besiddelse af narkotika, vold, grov vold, tyveri, medvirken til manddrab, ulovlig våbenbesiddelse, hestetyveri, besiddelse af narkotika, ulovlig våbenbesiddelse. Ja, så er han en elektromekaniker med speciale togkomponenter, som færdes i et betændt miljø. Og som har stjålet en hest. Og som på et tidspunkt i sit liv har været med til at stjæle en hest. Men det gør ham stadig ikke til rocker. Nu snakker vi med ham. Ser, hvordan han reagerer, når vi nævner ulykken. Og så går Markus og jeg til politiet. Vi skulle lige køre en tur. Han er ikke helt klar endnu. Dag, jeg hedder Markus. Det skal du godt være, men han er stadig ikke klar. Kør lige en tur. Jeg tror ikke, du helt forstår. Min kone var med på det tog, der forulykkede. Han var også med. Ja, jeg overlevede. Og vi ved, at du var også med på toget. Men du valgte... Hvorfor kan du få mig? Vi vil bare gerne spørge dig om, hvorfor du valgte. Jeg synes bare, jeg skal skrive nu. Hvis jeg lige må have lov til... Hvis du bare lukker røven lige nu. Ha? Skal du have en kugle lige mellem øjnene, eller hvad? Skud med. Det er en trist mod krisen. Skud med, siger jeg til dig! Det er det, jeg afklarer. Markus! Nej. Markus! Er han død? Ja. Skal jeg ringe efter politiet? Nej, det kan vi da ikke. Det var i selvforsvar. Ikke noget politi, lad os komme væk. Hvis vi ikke melder det, så må vi i det mindste fjerne livet. Fjerne livet? Retsmedicinsk bevismateriale fælder gerningsmanden i 87,4% af alle fjerndrab. Markus DNA sidder overalt på ham. Emmetaler, kom herind og hjælp. Nu, inden der er nogen, der ser dig. Vi kan ikke tage ham med. Det er helt overdrevet ulovligt. Det vil jeg ikke have med til. Det var en fejl. Jeg skulle ikke have gjort den her. Jeg lavede en fejl. Kør nu.